UC er klar med en ny TV-boks, en ny, mere moderne udgave, som er hurtigere og smartere end den gamle model, som kørte i en række år og havde en del knas med efterhånden. Nu er der kommet en ny, smartere model her i april 2016, og vi kigger på den i den her videoguide, hvor vi kigger på funktioner og betjening osv. Og det, der måske først slår en, det er hastigheden på boksen her. Vi kan prøve at skifte kanal for eksempel, så du har mulighed for at se, hvor lynhurtigt det kører. Og det er blandt andet fordi, at boksen her den har hele 8 tv-tuner. Og så kan du se, at den har mulighed for nærmest at, hvad kan man sige, forloade en kanal i kanallisten, så du altså overhovedet ikke behøver at vente. Du kan nærmest knap nok nå at blinke, så hurtigt skifter det. I hvert fald når du kører kanal op og kanal ned, trykker vi for eksempel 1. Nu går jeg på kanal 8, ja, så kan du se, så tager det lige en anelse længere tid, fordi så har boksen ikke mulighed for lige at regne ud, at det var den kanal, du skiftede til på forhånd. Så det er en god nyhed på boksen, at den har virkelig lynhurtigt kanalskifte, og også betjeningen for eksempel af tv-guiden er hurtig. Trykker du en gang på guide-knappen, så får du sådan en nu og næste liste her, hvor du kan bladre i den kanal, du aktivt ser. Du kan også gå ned og finde andre kanaler i listen, og simpelthen bladre i dem. Selvom du står på DR1, så vil du godt se programmerne her for DR2. Og gå ind og læse aktivt om et program, der kommer senere, mens du altså ser DR1 her. Og trykker du en gang mere på TV-guiden, så får du sådan en egentlig mere overskuelig liste med flere kanaler på en gang. Og der er du igen mulighed for at bladre frem og se, hvad der kommer senere, med sådan en tidslinjefunktion her. Og de muligheder det er for at hoppe, det er 2 timer frem og tilbage. Så du lige kan hoppe frem til aftensprogrammer for eksempel, og der er også muligheder for at hoppe 24 timer frem. For eksempel, når der kommer i morgen og i overmorgen. Og igen, er der noget du synes det lyder interessant, du gerne vil læse mere om, eller sætte til at optage, så har du mulighed for at trykke OK på fjernbetjeningen, og så kan du læse mere om programmet, hvornår det bliver sendt, kan du se ude i siden her, og har du også mulighed for selvfølgelig at trykke optag, og trykker du en gang mere på optag, og der kommer sådan 2 røde ikoner, optag-ikoner, så har du også mulighed for at sætte den til serieoptagelse, og så kan du se, at den skriver, at programserien Brødrene Madsens tidsrejse vil blive optaget, og det betyder så, at den optager alle afsnit af det her program, der måtte komme. Man kan så sige, at funktionen er ikke så smart, at den kan finde ud af, om det er en genudsendelse eller det er et nyt program, så du faktisk også får genudsendelsen med, når du optager, og det er selvfølgelig lidt minus, men altså en begrænsning på boksen indtil videre, som måske kan løses senere hen, hvis UC laver en opdatering. Men indtil videre er altså det du må leve med, hvis du laver serieoptagelser, at du også får genudsendelserne med. Men lad os gå tilbage til hovedmenuen og kigge på det, der hedder Min Side, og det kan man sige, det er der en dedikeret knap til på fjernbetjeningen, så det er altså en væsentlig funktion på den her boks, og det er der, du får adgang til, hvad du har sat til at optage på boksen, og det fungerer også fint i forhold til at gemme serieoptagelser i mapper, som du kan se her. Har vi godt nok kun 1 afsnit endnu, men alle 3 afsnit, som er sat til at optage, de kommer altså til at ligge under en mappe for sig selv, så det hele bliver mere overskueligt, og så er der altså mulighed for at gå ind og afspille det her indhold fra min side lynhurtigt, og også selvfølgelig spole i indholdet med en ganske hurtig hastighed, og også mulighed for at hoppe i 30 sekunders interval frem og 10 sekunders interval tilbage. Og det gælder både det du har optaget og det du måtte se i arkivet. Det har du mulighed for at spole og hoppe i. Under min side her, så er der også mulighed for at gå ind under det der hedder sidst set. Og det er altså hvad du sidst har set i arkivet, som du har mulighed for lige at komme hurtigt ind til. Og arkivfunktionen, den får du også adgang til via
menuet, der hedder TV. Den gik jeg tændt for langt. Lad mig lige gå tilbage. Og her der har du inddelt det hele efter forskellige kategorier. Mest set på tv lige nu, populære programmer og nogle redaktionelle anbefalinger fra UC. Og ens tv-kanaler, som man har adgang til på ens tv-pakke, og så seneste nyheder og vejr, altså en genreinddelt funktion. Og vil du mere i detaljen med genrerne, så kan du gå ind under programmer. Så er der altså ny underholdning, nyheder, sport, fakta, film osv., som også er genreinddelt her, så du har altså mulighed for at finde det arkivindhold, du gerne vil se i den genre, du gerne vil se hurtigt. Endelig så er der også en decideret kanaler i arkivfunktion, og det kan være praktisk, hvis du ved, at dit favoritprogram kommer på en given kanal, så kan du gå ind og finde det direkte, for eksempel kanal 5. Der ved du måske, at du gerne vil se forsvundet sporløst, og så kan du gå ind og starte det program op hurtigt her. Man kan sige, at det minus der er ikke som sådan ved boksen, for det er ikke boksens skyld, men det minus der er ved arkivfunktionen på de kommercielle kanaler med reklamer, som kanal 5 her, det er, at du ikke kan få lov at spole i det. Og det er lidt ærgerligt også, fordi at UC har med at lave de her arkivfunktioner, sådan at du får lidt for meget med af det forrige program, og så skal du altså sidde og vente på forsvundet sporløst her, hvis det var det, du gerne vil se, indtil at det forrige program er slut, fordi du kan simpelthen ikke få lov at spole. Men det er altså noget med rettigheder at gøre, og ikke som sådan noget med boksen at gøre. Så skifter vi for eksempel til DRS her, så kan du se, at hvis vi går ind og vælger noget arkivindhold her, så kan vi fint få lov at spole i det, for det er ikke en kommerciel kanal med reklamer og så videre, så der kan vi sagtens få lov at spole. Så det er altså en væsentlig fordel ved den her boks, det er en hurtig adgang til arkivfunktionalitet for de mange kanaler, som UC har med i deres udbud. På fjernbetjeningen til UC-boksen, der finder vi også en start forfra-knap, og trykker vi på den, så har vi altså mulighed for at starte det aktuelle program forfra. Og det kan være ganske praktisk, hvis du kommer lidt sent i dit program og egentlig gerne vil have set det fra starten, så er det altså nemt at bare trykke på en knap, og så kan du se programmet fra starten. Man kan sige, at billedkvaliteten er ikke helt den samme som ved live-tv. Det er lidt mere uskarpt, men det bliver bedre, des længere tid der går, kan man se her, hopper den lige til en bedre kvalitet, så du skal ikke være fortvivlet, hvis det ser grumset ud lige til at starte med. Det bliver bedre. Og det er jo selvfølgelig ganske smart, om man kan det, og vil du gerne ud af det, starte forfra og tilbage til live-tv, så trykker du bare på stop-knappen, og så kan du hoppe tilbage til live-tv-signalet. Udover at starte forfra, så er der selvfølgelig også mulighed for at pause live-tv. Så trykker du selvfølgelig bare på pause-knappen, og så kan du altså lige snakke mobiltelefon, gå ud og lave dig en kop kaffe, eller hvad du må ønske dig, og så kan du så bare trykke på play-tasten, når du er klar til at se videre, og så går programmet videre, der hvor du pausede. Og det er selvfølgelig ganske praktisk med den mulighed på boksen her, som altså har en harddisk indbygget på 1 terabyte, så der er god plads til tv-optagelser og også til at pause ting og sager. Boksen har som sagt tidligere nævnt 8 tuner, og det betyder, at du faktisk har mulighed for at optage op til 3 ting samtidig. Der er 3 af de her 8 tuner, der er allokeret til simpelthen at være tv-optagelsestuner. Og det giver altså god mulighed for at få optaget dine favoritprogrammer, selvom man kan måske sige, at det er knap så nødvendigt nu, hvor vi har den her arkivfunktion på boksen også, så har vi altså adgang til indholdet, også selvom vi ikke ville have optaget det allerede. Men på den anden side kan man sige, at ser du tit indhold på de kommercielle kanaler, og vil du gerne have mulighed for at spole, så kan det være praktisk at optage det, i stedet for at gå ind og finde det her i arkivet. Og abonnerer du på C More eller HBO Nordic via UC, så har du også mulighed for at se det indhold naturligvis via boksen, og det er inddelt i film- og seriesektioner her, hvor du altså går ind og finde de aktuelle C More og HBO film. Og
igen nogle forskellige genrer eller kategoriinddelinger heroppe, senest tilføjet. Og hvis du vil se specifikt for HBO Nordic for eksempel, så har du også mulighed for at gå ind og se det. Og det er jo så mest serier, men de har også lidt film. Og som jeg nævnte, så er der også en serie, det er en dedikeret serie menupunkt her, hvor du altså kan gå ind og finde de aktuelle serier, der kører på de forskellige tjenester. Altså det er C More og HBO Nordic lige nu. Der er ikke noget Netflix på boksen, og heller ikke noget nyt om, hvornår det kunne dukke op. Derudover så er der en børnesektion, hvor du altså hurtigt har adgang til børnevenligt indhold, og det er igen også inddelt efter nogle fornuftige kategorier heroppe i toppen. Figurer, hvis du for eksempel vil finde en specifik figur med indhold som Alfons Åberg måske, så er der hurtig adgang til det og starte indhold op til børnene. Og der er også en sektion for børnefilm, børneserier osv. Og endda også live-tv, hvor du altså har mulighed for at få et hurtigt overblik over de børnevenlige kanaler. Vi kunne også godt savne, at boksen havde en decideret børneindstilling, så ligesom kun kunne få adgang til de her kanaler, som var børnevenlige, men det er der i hvert fald ikke endnu. Endelig så har vi også en livefilm-sektion, og der kan du selvfølgelig lege de nyeste premierefilm, og det er de samme film, som også tilbydes for eksempel på Blockbuster.dk. UC har bare valgt at kalde det legefilm på boksen her, altså ikke valgt at kalde det Blockbuster, men principielt er det de samme film, du kan lege. Nederst her så har vi indstillinger, og som generelt på boksen så er der et meget overskueligt og meget simpelt design på menuerne osv., og der er ikke så mange menupunkter, der kan forvirre osv. Netværk, der er mulighed for at vælge kablet netværk eller trådløst netværk, og hvis du vælger trådløst netværk, så skal det være en 5 GHz forbindelse, og det kræver selvfølgelig, at du har et UC modem eller et andet modem med den mulighed, eller router hedder det. Strømbesparelse er der også på boksen, men desværre ikke aktiveret endnu, så den funktionalitet, den hjælper det faktisk ikke noget at justere på lige indtil videre, så bruger den rimelig meget strøm i standby her i slutningen af maj 2016. Men UC har lovet, at det er en softwareopdatering, der kræves for, at den funktion kommer til at virke, og så skulle boksen altså gerne ned under 0,5 watt, når den står i standby på den her strømbesparelsesindstilling. Der er en funktion til at tjekke for opdateringer af boksen, og det kommer jo selvfølgelig løbende. På boksen her har UC lovet. Indtil videre har det været småting, der er blevet rettet, fejl osv., men der kommer også simpelthen nye features, nye funktioner til senere. Og avancerede indstillinger, så er der mulighed for at fabriksindstille boksen, genstarte osv. Der er noget systeminformation i forhold til softwareversioner. Og under optagelser har du mulighed for at gå ind og vælge en samlet sletning af samtlige optagelser, eller så kan du gøre det enkeltvist under de optagelser, du har under min sidefunktion. Skærmmæssigt så er der opløsning op til 1080p, og det er altså det max, og der er ikke tale om en 4K Ultra HD boks her fra UC. Den må vi vente på til om nogle år formentlig, når der engang måtte komme nogle kanaler i den opløsning. Indtil videre så holder vi os til de velkendte HD-opløsninger, og det er jo selvfølgelig også fint nok lige indtil videre. Lydmæssigt så er der mulighed for at stille boksen til stereo eller surround, og vi vil anbefale det sidste, hvis du har boksen tilsluttet en surround forstærker med surround lyd i dit hjem, så er det en god idé at indstille den her funktion, så er du sikker på at få Dolby surround lyd på de kanaler, der måtte tilbyde det. Skal vi sammen konkludere på den nye UC-boks, efter vi har haft den til test her i godt 4 uger, jamen så må vi sige, at det er en klar opgradering i forhold til den gamle UC-boks. Du får en klar mere moderne TV-boks, der er en del hurtigere og en del smartere i betjeningen. Og det kan mærkes, når du skifter kanal, det kan mærkes, når du går i tv-arkiv og så videre. Det er en god oplevelse, og ikke noget, man skal sidde og vente i en evighed på noget, eller noget decideret virker ustabilt. Vi havde ligesom mange andre UC-kunder nok en lidt hård start med den nye boks, fordi at UC også
ændret deres IT-systemer, og vi havde lidt problemer med at få boksen koblet på, men efter vi har fået det, så har vi ikke oplevet, at boksen har været ustabil eller noget, og vi har fået optaget de ting, vi gerne ville have optaget osv. Men man kan sige, at boksen er endnu ny på markedet, og der mangler nogle basale funktioner endnu, synes vi, og det trækker selvfølgelig lidt ned her, hvor vi anmelder boksen i slutningen af maj. Det vi primært kan slå ned på, det er altså, at der ikke er nogen mulighed for at lave sin egen kanalrækkefølge. Der er ikke mulighed for at lave nogen favoritliste, så du kan få kanalerne i en anden rækkefølge, end dem UC har valgt på forhånd, og det synes vi jo er lidt ærgerligt, men igen noget, som UC forhåbentlig retter inden alt for længe med en opdatering. En anden ting, det er muligheden for at sætte ekstra tid på optagelser, altså sikre sig mod, at programmerne går over tid. For lige nu så er det sådan, at alt programmering og tv-optagelser, det foregår via den indbyggede tv-guide på boksen, og der er simpelthen ikke mulighed for at gå ind og lave en manuel timeroptagelse. Der er heller ikke mulighed for at gå ind og sætte en eller anden form for optagelsesbuffer ind i forhold til at optage 10 minutter eller 15 minutter ekstra. Den mulighed eksisterer ikke, så lige nu så kan man sige, at man er nødsaget til at optage programmet, der følger efter det, man gerne vil optage, for at være helt sikker på at få det hele med, og det er selvfølgelig ikke super brugervenligt. Så igen, noget som vi håber UC retter inden alt for længe. Endelig så er der også enkelte kanaler, hvor der mangler undertekster. Det er de kanaler, der bruger DVB undertekster, og det er igen noget, som UC retter forhåbentlig inden alt for længe. Men samlet set altså en spændende boks, som også rummer nye muligheder, fordi UC lover, at de vil løbende udvikle på den og komme med nye funktioner. Også blandt andet har de lovet en mulighed for at kunne sætte ting til at optage, selvom man ikke er derhjemme via en smartphone, så det bliver spændende at se, hvor hurtigt udviklingen går, og hvor hurtigt der kommer nye funktioner og opdateringer til den her nye UC-boks, som altså nu kan købes eller lejes, for 30 kroner per måned. Afhængig af dine lokale forhold kan det være mere, men i hvert fald typisk 30 kroner per måned for den her nye UC-boks, der altså er ude nu.